Vi starter webinaret nu klokken 2, og vi vil gerne byde velkommen til vores webinar, der hedder Ro i klassen med fokus på sanserne. Og det er Jette, der sidder her ved siden af, der skal fortælle jer mest. Hun er ergoterapeut her hos ProTac, og jeg starter lige med en kort indledning, og så går vi i gang. Jeg har slukket mikrofonerne hos jer, så I kan roligt drikke kaffe imens, uden at det forstyrrer nogen. Vi vil alligevel rigtig gerne høre fra jer, høre jeres spørgsmål, kommentarer til noget, Jette siger, eller til eksempler fra jeres arbejdsdag. Det er I meget velkomne til at skrive til os i chatfunktionen, så følger vi op på det, når Jette er igennem programmet, som I kan se her. Det tager cirka en lille halv time, og så har vi tid til spørgsmål til sidst. Helt kort om ProTac. Vi har 30 års jubilæum i år, og firmaet er blevet stiftet med udgangspunkt i, at sanseintegration kan hjælpe mennesker til bedre trivsel. Det var fokus dengang, det er stadigvæk fokus i dag, sammen med forskning og dokumentation på alle de produkter, vi laver på deres effekt. Der er kugler i alle de produkter, vi har, det kommer Jette tilbage til. Det er fordi, de har en helt særlig sansestimulerende effekt, og det er udgangspunktet i alt, hvad vi laver hos ProTac. Så er det også vigtigt lige at få nævnt, at vores produkter de overholder alle gældende krav inden for medicinsk udstyr og CE-mærkning, og det er for, at man med sikkerhed kan bestille vores produkter og bruge dem til patienter i alle aldre. Sanseintegration, det er måske nyt for nogen af jer, der er med. Det er grundlaget for meget af det, vi skal snakke om i dag. Det kommer Jette også mere ind på. Jeg vil bare lige kort fortælle, at hende, der sidder på det sort-hvide billede, hun hedder Jean Ayers, og det er sådan set hende, der er forgangskvinden for sanseintegration, som vi arbejder med det her hos os. Hendes definition af sanseintegration, det er den, der står her. Den er helt tilbage fra 72. Men den er stadigvæk gældende for de processer i hjernen, der hjælper os med at sortere i alle de input, vi bliver mødt af hele tiden. Hvis man har svært ved det, så har man svært ved mange ting i løbet af en hverdag, og det er det, vi skal snakke mere om senere i dag. Hende, der sidder på det andet billede med farver, hun hedder Sui Malou, og hun er stadigvæk i fuld vigør. Hun arbejder for at fortsat dokumentere de resultater, som Jean Ayers kom frem til. Hun underviser i sanseintegration i hele verden, og blandt andet i Danmark, det har hun gjort i forbindelse med den videreuddannelse, der hedder Klassi, som vi faciliterer herfra. Så hvis I efter det her webinar i dag er interesseret i at høre endnu mere om sanseintegration, så tjek lige vores hjemmeside og se, om sådan en videreuddannelse eventuelt kunne være noget for jer. Men nu skal vi til det, I er kommet for at høre om i dag, så jeg giver ordet videre til Jette, og så siger jeg rigtig god fornøjelse. Tak for det. Drej det lige. Yep. Vi har 7 sanser, og det er jo også det, Jean Ayers hun beskrev. Hvis vi forestiller os, at de er brikker i et puslespil op i hjernen, jamen så skal de her brikker passe pænt sammen i størrelse og facon. Det gør de, når det er, at hjernen den er i stand til at modtage og sortere og organisere sanseindtryk på en brugbar måde. Det er sådan, at hjernen hele tiden skal navigere rundt på den måde, at hvis man har fokus på, at man skal et eller andet, man går fra sin bil og ind på sin arbejdsplads for eksempel, så har man fokus på det, og så registrerer man nogle ting, nogle biler, som man ikke bliver kørt over, man får også hils på nogle kolleger osv. Man mister ikke fokus på, at man skal ind ad den der dør til sin arbejdsplads. Så den der måde at navigere hele tiden og finde ud af, hvad der er i fokus, det er det hjernens opgave i at sansebearbejde. Og det går jo meget godt for mange af os, men så er der jo nogen, hvor det ikke går helt så glat, hvor man meget let bliver overstimuleret på en eller flere af sanserne, og så er det meget, meget svært at holde et fokus. Inde i midten, der har vi de 3 primære sanser. Det er vores balancesans,
og vores berøringssans og vores muskelledsans. Det er de 3 sanser, der vedrører en selv, som gør, at man har en kropsfornemmelse, man har en fornemmelse af, hvordan man er vendt i rummet, om man står op eller ligger ned, om armen er bøjet eller strakte. Det er det, der giver den der kropsfornemmelse, kropsafgrænsning. Og de 3 sanser, de skal være velstimuleret, for at man er i stand til at modtage og bearbejde sanseindtryk fra omverdenen. Og det er syn, hørelse, lugt og smag. Vi har et filter, og det skal være så finmasket, at vi tager de sanseindtryk ind, vi skal bruge, og resten det bliver udenfor. Ligesom det første eksempel med, at vi går fra bilen og ind på arbejde, så vi tager noget det ind, vi skal bruge, resten det bliver udenfor. For det er sådan, at lige så snart det er kommet ind i hjernen, jamen, så skal hjernen forholde sig til det og sørge for at få lagt det på den rigtige hylde. Så hvis man tager alt for meget unødvendigt ind, jamen, så stiger stressniveauet i hjernen, og så kan hjernen simpelthen ikke følge med til at organisere de her sanseindtryk. Og så gør man det, at man tager sin muskelledsans i brug. Fordi når man bevæger sig, så virker det altid dæmpende på hjernens stressniveau og dæmpende på sansesystemet, hvis det er overloadet. Så det er den sans, man selv tager i brug. Man kan blive overstimuleret på de 6 sanserne, eller på de 5,5 retter. Man kan blive overstimuleret på alle sanser på nær den dybere berøringssans og muskelledsansen. På latin hedder muskelledsansen den proprioceptive sans, og berøringssansen hedder den taktile sans, og vi hedder protakt, fordi det er de 2 sanser, vi arbejder med for at skabe noget dæmpning til sansesystemet. Når vi så kommer kugler i vores produkter, det skal jo være sådan, at man skal kunne redegøre for, hvad det er indholdet i et sansestimulerende hjælpemiddel, det faktisk gør ved sansesystemet. Og det har vi dokumentation for, at kuglerne kan noget. Så når der er kugler i, så er det fordi, når man får de der dybe, varierende punktvise tryk, så går man ind og stimulerer den dybe følesans og muskelledsansen. Og det virker altid dæmpende på hele sansesystemet at få stimuleret de 2 sanser. Så får man den øgede kropsafgrænsning, man får en fornemmelse af, hvor man er henne, og så begynder stressniveauet at dale. Så det er derfor, at det giver ro til hjernen, når kroppen får de her stimuli. Vi kalder aldrig vores produkter for tyngdeprodukter, fordi det er blevet sådan en massebetegnelse for noget diffust, som er tungt, og hvor man faktisk ikke kan redegøre for, hvad det er, indholdet gør ved sansesystemet. Så det handler ikke bare om at få noget vægt på. Jeg kan sige sådan, at hvis man snakker vægt på en kugledyne, så har det udelukkende noget med at gøre, hvor lavt registrerende man er på de 3 primære sanser. Det har ikke noget med højde og drøjde at gøre. Men hvis man lægger noget tungt på, så vil sansesystemet allerførst reagere, fordi at man får den der tilførsel af noget tungt. Og så fordi sansesystemet, som er det her puslespil, der er faldet lidt fra hinanden, så sker der noget, og det reagerer det på. Men så fordi der ikke sker yderligere, fordi det bare ligger der, jamen så adopterer sansesystemet den fornemmelse, lige så vel som vi adopterer at have briller på, eller sko på. Alt det der sidder fast på os. Jeg var ude i et fængsel i går med nogle produkter, og der gik der også en rundt med alt muligt i sit bælte, altså en fængselsbetjent. Alt muligt i sin bælte, og det var jo også noget, der varede til, men det havde han jo også vendet sig til. Så det er det, der sker med tyngde. Det er, at man vender sig til det. Så derfor så hedder vores produkter aldrig tyngdeprodukter, men kugleprodukter, fordi det er kuglerne, der har en effekt på sansesystemet. Når man oplever motorisk uro hos børn, så kan det jo skyldes mange ting. Altså det skyldes som ofte et øget stressniveau i hjernen, men det kan så være forårsaget af forskellige ting. Der kan være nogen, der har en sanseforstyrrelse, og det ved man, det følger med, hvis man har ADHD eller en autisme. Så har man en sanseforstyrrelse, og så skal der altså noget til for at afhjælpe det.
Men det kan også komme af andre ting. Det kan være, at det er et presset hjem. Det kan være, det kan være alt muligt. Men symptomerne er meget ens, fordi det, man altid gør, når stressniveauet i hjernen det stiger, og det er lige meget, hvad årsagen så er, om det er sanseforstyrrelse eller hvad det er, så bruger man sin muskelledsans. Det vil sige, at man bruger bevægelse. Og det er jo helt naturligt, at man bevæger sig og skifter stilling tit og ofte. Børn bevæger sig også mere end voksne, de gør. Men hvis man bare aldrig kan være i ro, så er det, at man kan begynde at tænke, at måske skal vi hjælpe det her barn med at få lidt mere ro på det her sansesystem, så de ikke er nødt til at være så selvstimulerende. Så prøv at kigge på barnet og se, men hvad er det rent faktisk, de gør? Altså, fordi hvis ikke de kan sidde på stolen ret lang tid, så skal de op og gå, og så skal de mister fokus hele tiden. Så er det altså sjældent, fordi at det er en villet handling. Det er ikke fordi, at de bare tænker, at jeg gør, som det passer mig. Fordi mange vil faktisk gerne kunne sidde stille og holde et fokus. Vi skal se lidt mere på vores proprioceptive sans. Det var jo den, man som bekendt ikke kunne blive overstimuleret på. Så den har receptorer i knogleender og i muskelvedhæftninger og ændring i muskeltonus. Så det vil sige alt form for bevægelse. Og man kan godt lure de her børn, altså jo voldsommere deres bevægelser er, jo mere behov for dæmpning har de givetvis. Så de bevæger sig rigtig meget for at få skabt noget ro til deres sansesystem, og så gør det også, at det her filter, det bliver mere finmasket, så man får lettere ved at sortere det unødvendige fra. Sådan som I kender dem, ud over at de kan være meget omkring sig farende, det er, at de har en rigtig dårlig kropsfornemmelse. Det vil sige, at de har svært ved at komme udenom ting og baller ind i alt muligt. De har en kluntet adfærd. De har det svært rent finmotorisk. De er også svært ved at regulere muskelkraft og finde ud af, hvor langt det er, når de rækker ud efter noget, hvor meget kraft de skal bruge til at holde på det. Så hvis de kan bevæge sig, så vil de gøre det. Hvis de så er bundet til en kørestol, så vil de jo stadigvæk søge og gøre det, de kan. Og det er meget ofte, at de dunker hovedet ind i, hvad de nu kan finde, eller rokker i stolen, eller bider sig i armen, eller tykker sig igennem deres trøjeærmer, eller hvad det kan være. Så de vil altid gøre et eller andet, for at forsøge at få skabt den her ro. Følesansen. Der har vi 2 lag. Vi har den overfladiske, som fortæller os, om det er varmt eller koldt, om vi skal tage en jakke på, eller om vi har brændt os. Og så har vi den dybere følesans, som sidder nede i slimhinderne, som gør, at vi kan genkende berøringer. Det er også den, vi tager i brug, når vi skal finde noget i vores taske uden at kigge, og så ved vi godt, hvordan en læbepomade den skal føles. Og når man får stimuleret den dybe følesans, også med dybe tryk, jamen så virker det altid dæmpende. Så de 2 sanser til sammen. Og så er det jo, hvis vi lige kobler til den overfladiske følesans, altså dem, der har noget taktil skyhed, det skal man ikke bare ignorere, der skal man også gå ind og afhjælpe dem noget. Og det skal jeg lige ramme rigtigt her. Så. Fordi har man den her taktile skyhed, så vil man ikke bryde sig om at blive aget og nusset. Der er også noget tøj, man ikke vil have på, og man kan ikke lide mærker i tøj. Der er også nogle madkonsistenser, man bestemt ikke vil have. Så alt, hvad der rører ved dem, er voldsomt stressende for dem. Så hvis vi går tilbage til puslespillet, så er en af de primære sanser, den brik er blevet alt for stor. Og den skal jo dæmpes, fordi det er så væsentligt, at man er velstimuleret inde i de primære sanser. Så den skal dæmpes, og det gør man ved hjælp af de dybe tryk. Så når de bare bliver mere og mere stressede i løbet af en dag, så er det, at kuglerne kan afhjælpe den her overstimulation på den overfladiske følesans. Og vi kender det jo fra os selv ved at tænke, hvis der nu lander en flue på vores næse, så kan vi ikke fokusere på enten og få den væk. Og en gang der var der en dreng, der fortalte mig, som var meget, meget taktil sky,
at det var som at sidde med bar mås i en myretue og ikke kunne komme væk. Og så hvis man samtidig fik en svær opgave, man skulle løse, så var det jo fuldstændig håbløst for ham. Så det er noget, man skal gøre noget ved, hvis man oplever, at børnene har den her taktile skyhed. Hvis vi så samler det hele i et hus, og bygge et hus op, bygge et sansesystem op, så man kan bygge et menneske op, jamen så skal vi have den første sokkelsten med de primære sanser. Og de skal være velstimuleret, for at man kan bygge videre op på et solidt fundament. Hvis man har en over- eller understimulation på en af de 3 sanser, jamen så vil de ændre sig i højden. Og det vil sige, så starter vi allerede der med at have et skævt fundament. Når det er på plads, jamen, så kan vi bygge de sekundære sanser på, og der kan man jo også være døv eller blind, men der kan man godt til en vis grad kompensere, for de vil mere ændre sig i længden. Når det er på plads, jamen, så har vi vores kropsbevidsthed. Og det betyder jo, at hjernen ikke hele tiden er nødt til at kalde på informationer, sådan så det er svært at holde fokus. Så når vi har vores kropsbevidsthed, og vi har den motoriske planlægning, altså det her med at styre kraft og bevægelser, jamen så er det lettere at koncentrere sig. Og når man koncentrerer sig, så kan man også lære noget. Fordi det, I skal tænke på som lærer, det med jer, der er lærer, det er, at der er jo forskel på, om et barn sidder på sin plads, eller om barnet sidder på sin plads og koncentrerer sig. Oppe i toppen, jamen der har vi jo egentlig det, som hjernen skal kunne automatisk. Det vil sige, at der er en adfærd. Det vil sige, at det der med at gå hen og hente bogen på biblioteket, så skulle man jo bare rejse sig og gå hen på biblioteket og tage den bog, man skulle hente. Men hvis man har en hjerne, der først skal til at dele den der proces ud i nogle delprocesser, så består den jo af rigtig mange delprocesser, inden man er kommet hen på det bibliotek og fundet den bog. Så det der med at få gjort noget mere automatisk, uden at man er nødt til hele tiden at gå ned i den der detalje for at kunne overskue det. Så det starter forbundet med et velstimuleret sansesystem, og så bliver det faktisk lettere at have de her handlinger i dagligdagen, indlære og have en adækvat adfærd. Så starter vi altid med at se på, hvordan søvnen er. Og nu er det her et søvnmønster for et voksent menneske. Et barn helt op til 17-årsalderen bør jo sove 10 timer. Men et voksent menneske bør sove de her 8 timer. Og det er fordi, vi skal igennem nogle søvncyklus, som hver varer cirka et par timer. Så vi skal igennem de her 4-5 søvncyklus i løbet af en nat. Og vi skal ned i den dybe søvn, som er den flade streg nede for neden, der hvor pilene peger frem imod. Man siger, at man ikke må bruge mere end en halv times tid på at falde i søvn. Så de børn, der ligger og roder i både 2 og 3 timer, og tro mig, dem er der mange af, de får jo en alt for kort nat. Så det er vigtigt, at man kan falde hurtigt i søvn. For det er jo ikke fordi, de ikke er trætte. Men de har bare svært ved at ligge stille så lang tid, at de når at falde i søvn. Når det så endelig lykkes, jamen, så går man igennem et par lette søvnlag, og så kommer man ned i den dybe søvn. Ned i den dybe søvn, der ligger man fuldstændig bumstille. Og der sker en masse med de indre organer og med vores hormoner, men der sker også det, at hjernen skrumper en lille smule, så man vasker stresshormoner ud. Og det er ligesom en svamp, der har suget vand i løbet af dagen. Den skal ned i den dybe søvn de her 4-5 gange for at få presset alt vandet ud, så den næste morgen er klar til at suge nyt ind. Så hjernen næste morgen er klar til at modtage nye sanseindtryk, ny indlæring og også huske det. Man ved, at børn, der ikke får en ordentlig søvn, jamen, så man skal sove godt både før og efter man har lært noget, for ellers så er det kun omkring 10%, der laver sig. Når vi går fra den ene søvncyklus over i den næste, det er der, hvor den røde cirkel er, så er vi faktisk vågen nogle sekunder, inden vi går videre over i den næste søvncyklus. Og hvis man sover almindeligt godt, så vil man bare vende sig om og sove videre. Men hvis man har den her uro, så vågner man i reglen der og er nødt til at stå ud af sengen og gøre noget aktivt, det vil sige bruge sin muskelledsans,
for at få skabt noget ro på. Så det vil sige, at man får en meget afbrudt søvn, og rigtig mange har ikke været nede i den dybe søvn. Det kugledynerne så kan, det er, at man falder i søvn på den her halve times tid max. Man kommer ned i den dybe søvn, og når man begynder at bevæge sig en lille bitte smule og går op i drømmesøvnen, inden at man skal over i den næste søvncyklus, jamen så gør kuglerne arbejdet. Så går de ind og giver de dybe, varierende tryk, sådan så man stimulerer den dybere følesans og muskelledsansen, fordi vi bevæger os en lille bitte smule. Og så skaber det altid den der dæmpning. Det betyder, så gør kuglerne arbejdet, så man ikke selv er nødt til at vågne og stå ud af sengen og gøre noget aktivt. Så kører man natten igennem på den måde. For nogen så er det faktisk nok at få sovet godt. Men for andre, der er der brug for at have nogle hjernepauser i løbet af en dag. Og en hjernepause er ikke, hvor man bare ligesom sidder i et hjørne med sin iPad og sådan noget, så sker der ikke så meget ved det. Det er heller ikke nødvendigvis at komme ud i frikvartererne og løbe rundt. Det kommer an på skolegården. Hvis man er oppe i Thyborøn skole, hvor der ikke er så mange elever, hvor der ikke er noget videre trafik, så kan det godt være, det er fint. Men hvis det er inde midt i en storby, hvor man bliver bombarderet med en masse nye sanseindtryk, jamen så kan det være, at det var en bedre idé at placere det her barn i en Sensit-stol, et roligt sted, med noget lækkert musik eller med en bog. Så det Sensit-stolen, den bliver brugt fra børnehaver og op efter, den bliver brugt inde i klasserne, bliver brugt i pauserum, i sanserum, på biblioteker, der hvor man nu vil have den til at stå for at kan tilbyde den her pause til barnet. Et andet produkt, der bliver brugt rigtig meget i børnehaver og i skoler, det er kuglevesten, MyFit. Den har jo den fordel, at man kan bære stimulationen med sig. Og den findes med 2 forskellige størrelse kugler, og det er det samme som med vægten på dynerne. Det kommer an på, hvordan sansesystemet det skal stimuleres. Den fås ned fra en lille bitte størrelse, der fra 3-årsalderen og så opad. Og det er et genialt produkt. Ellers i skolen så bliver der brugt rigtig mange kuglepuder, og der bliver brugt Groundbee, den der fodpude, og der bliver også brugt Need-Me, det er knætæppet, han sidder med. Det kommer an på, hvem der skal bruge det, hvad man synes, der er det mest behagelige at bruge, og hvad der også rent sådan fysisk kan lade sig gøre. Så har vi jo hvad var det nu, Rikke? Det var sådan en opsamling. Ja. Hvad det er, de her produkter, de kendt som hjælpemiddel i skolen. Altså, vi ved jo fra forskning og erfaring, at de skaber den der ro og tryghed og trivsel, og det hænger jo sammen. Jo mere ro, jo mere trivsel er der, og at det afhjælper den fysiske og psykiske uro, fordi at de hænger sammen, de 2 ting. Er man fysisk meget urolig, så er det også fordi, man har noget uro i hovedet, så det skaber også den dæmpning. Det giver et bedre arbejdsmiljø for personalet, for lærere og pædagoger, og det giver også et rart sted at være for alle børnene, fordi at der er bare noget mere ro på bagsmækken. Og så frem for alt, så fremmer det indlæring og koncentration, og det er det, jeg mener med, at der er forskel på, om man sidder stille eller sidder stille og koncentrerer sig. Vi har jo allerede fået forsket meget, og et af de seneste forskningsprojekter, der er blevet afsluttet, det er lavet i ganske almindelige folkeskoler, hvor man tog MyFit-vesten ind og brugte til børn. Og resultatet af det har vi kogt ned til den her slide. Ser klokken, det er med. Og det er, at forældrene og børnene og lærerne, de har hver især observeret noget. Og det forældrene, de lagde mærke til, det var, at der var en betydelig forbedret opmærksomhed fra deres barns side. Og at de var mindre hyperaktive. Og det var fordi kuglerne gjorde arbejdet, så de ikke var nødt til at være så selvstimulerende. Og det børnene siger, det var, at det hjalp dem til at koncentrere sig bedre. Og de havde mere ro til at sidde stille og holde det her fokus. Og så fik de en langt større tro på egne evner. Og det er jo næsten det bedste, man kan give et barn. Lærerne observerede, at
børnene også fik en betydelig bedre mestring i læring, og at de fik en langt bedre kropsopfattelse. Og når man har en bedre kropsopfattelse, jamen så behøver man ikke at være så selvstimulerende. Så det hele, det hænger sammen. Af øvrige evidens, der tager vi lige 3 på rad her. Børn med ADHD, der sov med kugledynen, jamen det man oplevede, det var jo, at de fik en længere og bedre søvn, og at deres funktionsniveau næste dag blev markant forbedret, fordi de havde meget lettere ved at være i skolen, de havde meget lettere ved at indlære, og de havde meget lettere ved at være sammen med andre. De havde ikke nær den der hyperaktivitet, også fordi deres arousal-niveau ikke blev så lavt, så de var nødt til at holde sig selv i gang. Inden for demensområdet, jamen der ved at bruge en kugledyne og kuglevesten til urolige ældre borgere, jamen der vandt man 20 minutters personaletid per urolig borger per døgn. Og det lagt sammen, det giver rigtig mange timer. I psykiatrien, der brugte de i et projekt vores kugleprodukter og sanseintegration i det hele taget, fordi de ville nedbringe brugen af tvangsmedicinering og bæltefiksering. Og i løbet af de første 3 måneder, der havde de ikke en eneste bæltefiksering, og efter et halvt år, så havde de tilsammen nedbragt det her brugen af tvang, både med medicin og med bæltefiksering, med tilsammen 42%. Det sidste projekt, det er lavet i distriktspsykiatrien til patienter med depressioner, hvor de sov med kugledynen og også fik en signifikant bedre nattesøvn og en længere nattesøvn, og at de fik afledt deres tanker, selvmordstankerne blev meget mindre, og i det hele taget så fik de vendt den der negative og deprimerende tankegang til at blive bedre og bedre, og fik simpelthen løftet sig selv op. Så de fik en langt bedre dagligdag og fik meget mindre angst, og ja, fik jo generelt en bedre trivsel dagen derefter. Og her er vi. Vi dækker Danmark. Så det er egentlig bare, og hvis nu vi skulle tage fejl, så skal vi nok stille om. Der sidder altid en terapeut ved telefonen og besvarer spørgsmål og giver råd og vejledning. Og det er sådan, at man altid har mulighed for at få produkterne ud og prøve af, hvis det er på et ERN-nummer eller det kan jo også være privatskoler, der har et CVR-nummer, så kan man umiddelbart få produkterne ud, og så har man altid 14 dages returret på de her produkter. Så og vi følger også gerne med, og vi giver også gerne undervisning til personalet i sansintegration, så man får en forståelse af, hvad det er, de her kugler kan. Perfekt. Tak for det, Jette. Timingen er helt perfekt. Der er lige et spørgsmål her, og der er plads til flere, hvis der er nogen, der lige brænder med et spørgsmål. Det lyder på, at der er mange børn, som kunne have gavn af jeres produkter, f.eks. Bedvest eller NeedMe, men børnene vil ikke have dem på, til trods for, at vi forbereder dem godt og introducerer dem for produkterne på tidspunkter, hvor der er ro, og de er vel tilpasse. Kan I anbefale en måde at introducere dem på? Ja. Altså, det er fuldstændig rigtigt det der med at få det afmystificeret. Jeg ved, at nogle skoler, de har den tilgang, hvor de siger, nu skal I se her, Frederik har fået sådan en vest her, og det er Frederik, de må gerne have lov til at prøve den, men det er en, han har fået lov til at bruge, få den bare ind, så det bliver noget specielt for Frederik, men på den positive måde. Nogle, de har også noget til at ligge, og så tager børnene selv det, de gerne vil have. Jeg vil sige, hvis børnene kommer op, eller de unge mennesker der i teenagealderen, så kan det godt være vanskeligt, men ellers så oplever jeg faktisk ikke, at de synes, det er så forfærdeligt, for eksempel at sidde på en pude, eller have det der på, men
det er jo forskelligt, og jeg ved godt, det er en ringe trøst, men det er faktisk ikke ofte, vi oplever, at de slet ikke vil. Vi kan opleve, at der er nogen, der ikke bryder sig om at have vesten på, jamen så vil de hellere bruge knætæppet, eller de vil bruge en sidepude. Men det er jo, som du også skriver, altså det skal introduceres i fredstid, og det gør I jo også. Så jeg ved næsten ikke, hvad gode råd jeg skal give dig andet, end at det er det her med at gøre det til noget attraktivt at have det, at det er faktisk lidt specielt, at man får lov til det. Jeg ved ikke, om du kan bruge det til noget. Jeg kan lige tilføje, at Anne, som lavede det der indskolingsprojekt med Vesten, hun fortalte os, at hun havde haft sådan en tilgang, hvor hun ligesom fik de børn, der skulle være med, fik dem præsenteret som superhelte, og de var superhelte, fordi de skulle hjælpe hende med projektet. Så det er lidt samme tilgang, det der med at gøre det til noget positivt og være udvalgt på den måde. Ja. Og så var hendes erfaring jo også netop, at når først børnene fandt ud af, at det giver dem noget godt, så valgte de det efterfølgende. Men det er klart, at de skal lige komme hen til den der konklusion om, at det gør noget godt for mig at være med her. Men det lyder bestemt, som om I har fat i den rigtige måde at introducere det på. Helt bestemt. Og det er jo også, så kan det være, at man kan lave sådan at sige, men du skal have, jeg vil gerne have, at du har din vest på, mens du spiser, for eksempel. Jeg vil gerne have, at du har din vest på, mens du læser det her for mig. Fordi at så hvis man lige får trukket den seance, sådan så de faktisk kan mærke, at det er faktisk rigtig rart at bruge det. Jeg snakkede med en lærer i aftes, hvor hun sagde, altså det var så inden for specialområdet, men så havde de en aftale om, at så var det i den periode og den periode. Og så efterhånden, så blev det bare noget mere. Så jeg tror meget, det handler om, at man kan mærke, hvad det gør ved en selv. Altid. Nå, er det samme? Det er det samme. Ja, der kom bare en ekstra kommentar. Super godt. Hvis der nu sidder nogen derude, fint, gradvis eksponering, det er en god kommentar at få med. Ja. Hvis I sidder derude og kommer i tanke om flere spørgsmål, eller noget I gerne vil have vendt, så er I altid velkomne til at ringe eller skrive til os på kontaktoplysningerne, der står her på siden. Og ellers så skal vi også nok lige sende en kort opfølgning til jer. Og så vil vi sige tusind tak, fordi I var med og valgte at bruge en halv times tid her sammen med os. Vi håber, I har lært noget nyt og kan bruge det til arbejdet med børn i dagligdagen. Tak for det. God eftermiddag.